Vi har afsluttet vores RPA Labs i Aarhus og København i dag. Vi har været næsten 100 mennesker. Det var helt ekstremt overvældende at se så mange deltagere og så stor en interesse for vores labs. Vi har regnet med 5-10 deltagere på hver sted, og det endte med det 10-dobbelte. Det var helt dem igennem det at få bygget en lille robot, der har kunnet automatisere en eller anden arbejdsgang. Det har været for eksempel at trække noget data ud fra et PDF-dokument og putte ind i et sagsbehandlingssystem eller processere en e-mail, der kom ind i en indbakke. Så sådan lidt små use cases har vi fået vores deltagere til at arbejde med. Vi er ved at arbejde os ind i robotverdenen på Københavns Universitet. Så det vil sige, at vi har ikke taget i hvert fald ikke ude i forretningen egentlig robotter i brug endnu, men vi er i IT begyndt at arbejde lidt med koncepterne og har også udviklet vores første. Jeg håber på at blive lidt klogere på, hvad det kræver at bygge en robot. Uden tvivl. Det er helt vildt, så meget vi kan hente på det.